Daniel Johansen, vi kan jo sige velkommen til, fordi du er jo du er ny i klubben. Hvad er det for en mand, som Thisted har fået ind i dig? Ja, det er en mand, som kommer fra Færøerne, som kan godt lide at få bolden i fødderne. En spiller, som har en god venstrefod, som kan godt lide at slå indlæg. Og hvad vil du gerne have ud af opholdet her? Du har jo også noget rutine med dig. Ja. Ja, altså, jeg vil gerne prøve mig selv ud. Jeg kommer selvfølgelig fra Færøerne. Jeg har spillet på Færøerne i lang tid. Så vil jeg gerne prøve min spillerkarriere her i Danmark. Og jeg synes, at Thisted passer meget godt til mig, fordi at det er et hold, som giver 100% til hver kamp.